vitterligt ikke særlig mange ting i verden, der kan forbinde og forene mennesker, som mad kan. Og det vilde er, at der findes et ord for det, det hedder maddiplomati. Og den her pop-up dining-oplevelse, det er netop en hyldest til, hvad mad kan gøre for sociale dynamikker. Det er sådan en kulmination af alt det, som jeg gerne vil give til mennesker med mad. Det er jordnærhed, det er farver, det er leg, det er følelser, det er kærlighed. Alt sammen på den her ene oplevelse. Så jeg vil virkelig gerne skabe det her rum, spiserum, oplevelsesrum, hvor vi ligesom genfinder hinanden og finder ind til hinanden gennem det, som vi alle sammen kan lide, som er mad.